Hvad så alle sammen, velkommen til. I dag der skal vi sidde og livestream. Jeg gør det lidt tidligere i dag, end det jeg plejer. Og i dag ellers på stream, så skal vi spille noget normalt MM. Fordi at det er det, jeg lige har lyst til. Se, om det overhovedet er muligt at rank op. Jeg tror det ikke, men altså... Ej. What? Fuck, man. Ja, han snod. Det kan også godt være, det er, fordi jeg er nærmere Supreme. Hey Kasper, har vi en magisk dag? Vi har en magisk dag. Ring of Supreme, yeah right. Men det er i orden. Hello team. Altså, I skal ikke forvente, at jeg rammer noget med USP'en. Det har jeg allerede sagt nu. Middle, definitely middle. I'm trapped. Short too, I think. Kunne du være ranger, hvis du vandt, dog? Jeg ved det ikke, Jan, jeg tror det måske ikke. Nice, man. Nice. Well played. Last palace. Yeah, come in close. Nice. LOL! LOL! Ah, okay. Åh, det er faktisk en smart molo, det der, synes jeg. Åh, ikke mist. NEJ! Ah, one palace. Hvorfor tager han ikke midt, når han har orben? Det giver jo ingen mening. Kom nu. Nice. One top middle. We got bomb. What? Hvorfor går han så offensiv nu? Det forstår jeg ikke. Okay, det gør det. Okay. Men jeg synes stadig, det var lige lovlig offensivt der. Ej. One top mid. I'm defusing. Nice. Nice. Hop det igennem smoken. Tetris. Two mid. My bad. Right side. Nice. Oh, one top mid, help. Thanks. I'll make you. One close. One Tetris. Master. Jeg kan sgu da ikke gå ned her. Ja, 10-5.5, det burde vi godt kunne gøre. Wizard, han har altså også kun 4 kills, det er altså ikke for godt. One is low. One is 10 HP. Behind side. Nice. Det var 3v5 der, det var faktisk meget fint. Så jeg havde dem lige der, det var det vel. Behind, ramp. One stairs hit for 90. Hvordan er det at være så lækker? Hvad snakker du om? One more run, kan ikke outside kan. Jeg hørte ham jo godt, men jeg skulle have stået derinde. Oh my god. Nice. Oh my god. Men han lavede det der skide trick, som jeg også gør. Med at stå på den der, som Guardian også gør.
Yes, then I win a ball. Fuck, let me smoke. Take one. Short, I think. Easy Supreme. Vi har sgu ikke vundet endnu, mate. Oh, what? Stas, I think. Ikke peek. Oh my god. Åh, han taber den her. Ah. On treble. Underwood. One short. Nice. Vi får de 15, det er det vigtigste. Oh my god. Kom nu bare en. One connector. Connector city. Stay in position. Kom nu. Okay. And check. No. Fuck. Piss. Fuck, man. Nej, jeg gjorde det! Endelig! Nej! Yes! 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 Ja! Endelig! Endelig! Bare et rank up. Nu skal du høre, jeg er på at komme i Supreme i hvert fald 9 måneder nu. Hvor er det fucking vigtigt, mand.